Forleden dag, der snakkede vi om utroskab, og jeg slog i hvert fald fast, at det synes jeg er et dårligt koncept. Ja, jeg vil godt have det for mig selv. Men spørgsmålet i dag er så, skal man tilgive utroskab? Det er jo en personlig holdning, som drejer sig om at stærke ens følelser. Hvis du skulle ske, ja. Vil du kunne tilgive mig? Nu gider jeg jo ikke sige ja. Tænk du ind i baghånden. Jamen, det kan jeg ikke svare dig på. Jeg vil da sige til dig, at hvis jeg valgte at bo sammen med dig, så vil jeg gøre alt for at tilgive det, fordi tilgivelse drejer sig ikke om, at jeg skal sige til dig, at det var okay. Tilgivelse drejer sig om, at jeg skal give slip på den følelse, for hvis ikke jeg kan give slip på følelsen, og det, som det har gjort ved mig, så er det jo ikke værdigt at leve i. Så man kan sige, at det er jo en øvelse for alle at tilgive. Give slip på det kaos, det har skabt, for ellers er der jo ikke nogen grobund for noget som helst nyt. Så hvis ikke du kan give slip på den smerte, som gerningen den har tillagt, jamen, så skal man ikke være i det. Fordi så vil man altid straffe sin partner for det, der er sket. Så jeg tror, mange gerne vil tilgive, men jeg tror, der er rigtig mange, der ikke kan finde ud af det. Hvad er dit bedste råd? Det bedste råd, det er at være den bedste udgave af dig selv. Hvis ikke du kan tilgive, så er du ikke den bedste udgave, fordi så bærer du hele tiden rundt på nær og bitterhed. Og så er man ikke den bedste udgave af sig selv. Og det må man jo øve sig i. Og hvis ikke det giver bonus, hvis ikke man kommer til at opleve, at man kan det, så skal man ikke være i det. For det kommer til at smitte på ens omgivelser, og man kommer til at tale om hinanden i nogle vendinger, som ikke er respektfulde over for hverken sine børn eller omgivelser. Så jeg synes klart, at man skal da give det en chance, fordi at al læring, den ligger jo også i en smerte, som du selv modtager. Hvor stærk er du under pres? Og der tror jeg, at man skal da gå langt for at lære sig selv at kende og finde ud af, hvad kan jeg egentlig tillade mig selv? Men det har jo også meget med partneren at gøre. Den partner, der har gjort det. Hvor langt vil de gå for ligesom at hjælpe i den retning, at man godt er klar over, at der er en masse smerte, vi skal igennem her, så der skal man selvfølgelig også kunne bære en anden side. Så der er jo mange ting i det. Så det er en fælles kamp? Ja, det er det jo. Hvad tænker du? Jamen, jeg har prøvet det et par gange. Og jeg ved, jeg kan tilgive. Når jeg sådan lige, hvis du spurgte mig lige nu, kan du tilgive mig? Så vil jeg sige, det vil jeg faktisk, jeg får helt ondt i min mave, så vil jeg umiddelbart tænke, det er jeg ikke sikker på, at jeg kan, fordi det vil gøre for ondt. Men fordi jeg har prøvet det 2 gange tidligere, så ved jeg, at det vil jeg kunne. Og dengang, der var jeg overraskende kølig og overraskende konstruktiv. Jeg kan huske, at jeg sagde, er det overstået? Ja, det var overstået. Godt, så skal vi videre herfra. Og så var jeg jo rigtig dygtig til at i det ene tilfælde bare lade det passere. I det andet tilfælde, der kom det nok til at koste vores forhold på den lidt længere bane, for da der var gået nogle måneder, så havde jeg på en eller anden måde måske været så kølig, at jeg også var for kølig til at blive i det. Så derfor så er det ikke sikkert, det kan godt være, at jeg kan tilgive, men det er ikke sikkert, at jeg kan elske på samme måde, som jeg elskede, før det skete. Er det svar nok? Ja, det er da i hvert fald et stof til eftertanke, men det får mig også til at tænke på, man skal jo huske på, at utroskab er jo også noget, man udsætter sig selv for. Ja. Så der er jo også det her med at kunne bære sig selv videre i et forhold, når man har svigtet den tillid. Så det er jo ikke det her, der er jo 2, der skal til at få det til at fungere, ikke? Fordi at, der er ingen tvivl om, jeg har også prøvet at være utro. Og det var ikke noget problem at overbevise folk om, at jeg ikke var det. Mit store problem var, når jeg børstede tænder, så vidste jeg jo godt, hvem der havde gjort noget. Og det var også samtidig den erfaring, der som ligesom jeg fandt ud af, det var lige meget, hvad man kunne overbevise andre mennesker om. Du kan aldrig nogensinde lyve over for dig selv. Så den her fornemmelse om at være ærlig over for sig selv, og jeg var også nødt til at gå for det forhold. Fordi jeg kunne ikke slå en streg i sandet. Jeg vil gerne være en ren mand. Så renheden var gået lidt fløjten? Ja, fuldstændig. Der var bilen var lakeret med en lak, jeg ikke kunne holde ud. Så der var ikke nogen tvivl om, at jeg var nødt til at skifte bil. Sagt i mandesprog. Det var mandesprog. Ja. Har vi mere der? Ja, det tænker jeg lige over.